Vi ser her EMAT, hvor der er et administrationsværktøj til forskellige gøremål til at iagttage elevernes adfærd herinde. Men lad os prøve at se på indholdet. Hvis vi klikker på start, så ser vi her de forskellige typer opgaver, der ligger inde i EMAT. Vælger vi eksempelvis addition, så ser vi allerede her fra starten, at der er en tydelig indikation af, at det her drejer sig om papir og blyant. Der står, at vi skal finde det frem. Ingen lommeregner. Spørgsmålet er det her papirregningsopgaver, eller er det opgaver, der er velegnet til skærmløsning? Her ser vi opgaverne. En opgave, der i mine øjne næppe kan løses i hovedet, som kræver et stykke papir, præcis som angivet i starten. Vi prøver at skifte over til en anden type opgaver. Jeg vælger geometri, og jeg vælger firkanter. Igen, find papir og blyant frem. Opgaven her den består af, at der skal tegnes et kvadrat på 1 cm. Opgaven består i at lave et kvadrat på 1 cm. Det er tilfældigt valgt. For det første synes jeg, det er problematisk i, hvorledes at selve konstruktionen skal ske, nemlig med, at man afsætter et punkt, og så efterfølgende så afsætter man det modsatte punkt i diagonalen. Jeg laver med vilje en forkert besvarelse her, således vi får firkanten lavet. Jeg vil nu se facit, og facit, der står, er du sikker på, facit skal vises. Facit er 1 kvadratcentimeter. Der står ikke noget som helst kontrol om det er rigtigt eller forkert lavet, det jeg har gjort. Hvis vi skal bruge linealen, så kan vi selvfølgelig godt flytte på den, men den er lidt tricky. Hvordan får vi den nu vendt rundt? Det gør vi på den her måde. Dybest set, så vil den her opgave være meget mere relevant og mulig at gennemføre for eleverne, hvis den bliver lavet i en papirsversion. Den sidste type opgave, jeg lige vil gå ind og kigge på, det er ligninger. Vi ser her en ligning, som uden tvivl skal løses på et stykke papir. Og jeg går hen og skriver et tilfældigt resultat ind. Det bliver 5. Og så siger vi, vis facit. Er du sikker på, at du vil vise det? Facit x lig med 4. Igen ingen tydelig indikation af, om svaret er rigtigt eller forkert. Så hvis vi skal følge principper for, hvorledes det kan være hensigtsmæssigt at arbejde med færdighedstræning, med stimuli-respons-filosofi, så ikke engang her, der holder EMAT med, at vi får et tydeligt indikation af, om svaret det er rigtigt eller forkert. Hvis jeg skal komme med en anbefaling, så vil jeg hellere bruge mine penge på at kopiere nogle af de gamle færdighedssæt, som uden tvivl står rundt omkring på skolerne til fælles brug. Lad os i stedet for prøve at se på et andet produkt til sammenligning. Skolemat udgøres af 3 forskellige pakker, nemlig Mondiso til de yngste, Hexaville til de mellemste, og så Petropolis til de ældste. Hvis vi går ind i matematik for de mellemste, så kan vi se, at der også er et administrationsværktøj her. Derudover så er der værktøjer i form af en formelsamling, en lommeregner, og så er der så også opgaver, som er beregnet til whiteboard. Plus at det er muligt at give lektier for, og så at man som lærer kan holde styr på det. Så allerede her er der en indikation af, at planlægning og opgaveløsning og evaluering, dem er måske tænkt lidt bredere, og at der er støttende værktøjer. Vi går ind i matematik for 4. klasse. Jeg bevæger mig ned til et af de områder, som vi kiggede på et andet i forhold til noget geometri. Og som vi kan se her, så bliver det illustreret det tema, som vi er i gang med, og dermed så bliver det bragt ind i en eller anden form for en meningsfyldt kontekst. Og hvis nu eleven ikke kender noget til det matematiske fænomen, så startes der selvfølgelig med, at det beskrives. Vi fandt ingen beskrivelser eller hjælp på nogen mulig måde over i EMAT. Her kommer forklaringen, og Hej menneskeunger. I skal helst ikke forstyrre mig. Jeg ser lige og ser gæt, hvad det koster. Men vent lige lidt. Hvor lagde jeg nu? Kan I ikke lige hjælpe mig med at finde fjernbetjeningen? Jo, hvor tror du har lagt den? Ved I hvad? Jeg tror, jeg skrev ned, hvor jeg lagde den. Øjeblik, så skal I se. Se, her skrev jeg det. Det ligner et gammelt skattekort. Sig mig, Buller, hvor lang tid siden er det, du mistede den fjernbetjening?
Vi så har introduktionen, hvor at selve temaet det bliver bragt ind i en rigtig meningsfyldt sammenhæng i en eller anden form, som man kan lide eller ikke lide. Men det er i hvert fald væsentligt, at matematikken den bliver klædt på til virkeligheden. Og herefter, der kan der så komme nogle opgaver. Her ser vi, hvordan at vi kan arbejde med omkreds og areal. Liv har en fornemmelse af, at hendes og Olgas værelse er blevet mindre, end da de flyttede ind. Hun overvejer at flytte til et af de andre værelser. Klik på værelserne på deres gang og find ud af, hvad omkredsen og areal. Læg mærke til, at et tern er 1 meter. Som vi ser her, så er det her støttet med både auditive forklaringer, plus at det er muligt at arbejde med opgaver, og vi ser det i en visuel god kontekst. Hvis eleven ikke forstår temaet, så er der et supplement til det her materiale, ved at der kan downloades forskellige former for apps. Og som vi ser nede i det her felt, så giver selve skolemateriale, det giver adgang til, at vi kan komme ind og se de her animationsvideoer, hvor eleven kan stands, og eleven kan få gentaget de forklaringer, således at der er mulighed for at få hjælp. Selvfølgelig er der træningsopgaver her, men der er altså også opgaver, der bygger på quiz, og som bygger på, at eleven skal lave opgaven i en eller anden realistisk kontekst. Så her bliver nogle af de digitale muligheder udnyttet i modsætning til eMat. Jeg siger ikke, at skolemat er løsningen, men jeg synes, at der ved sammenligning af de her to systemer er nogle parametre, som giver anledning til at overveje, hvad det er, at vi skal købe ind, hvis det er således, at det skal give mening at købe digitale produkter.